Det var da vildt, vildt, vildt. Guk. Styr dig. Så er vi tilbage på spottet i min lejlighed på Vesterbro, og jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Det er synd for jer, at I skal kigge på mig. Ej, og der er sol i dag, og jeg kan lide det. Godmorgen, venner, og velkommen til en ny vlog på min kanal, og velkommen tilbage til Danmark og til København og til mig. Det er mandag i dag, det vil sige, at det er ny uge, nyt liv, og klokken den er lige nu 09:22. Jeg vågnede klokken lidt i 9 af mig selv, og har simpelthen bare sovet som en drøm. Den sidste vlog, I har set, det er fra Kap Verde, fordi at der har jeg jo lige været på ferie, hvis det skulle have gået nogens næse forbi. Det tror jeg ikke, det har. Jeg har været hjemme i en uge i dag, og det vil sige, at jeg faktisk ikke har vlogget en uge, fordi der er simpelthen sket noget. Det var egentlig meningen, at jeg ville have vlogget i weekenden, fordi jeg har hygget rundt i Aarhus og bare sådan været på weekendtur. Men det der skete, det var, at lige så snart jeg var på vej til Aarhus, der fandt jeg ud af, at jeg havde glemt mit kamera herhjemme. Og så var jeg sådan lidt, skal jeg filme en vlog på min iPhone, men så tænkte jeg også, ej, det er også sådan lidt random. Nu er jeg simpelthen tilbage til hverdagen. Jeg havde den bedste tur til Kap Verde. Altså, jeg var allerede tilbage. Jeg begyndte at skælde over alt. Hvad ved I med det? Det er fandme nederen. Skallepære kalder de mig. I skulle se min krop. Der er jeg ved at falde fra hinanden-agtigt. Men vi starter den her dag og uge ud med noget rigtigt skønt og dejligt. Og det er simpelthen fordi, at jeg skal mødes med min veninde Mathilde Margrethe, som jo lige er blevet mor. Og jeg glæder mig så meget. Af den grund har jeg simpelthen lige været en tur i Magasin, da jeg var i Aarhus, fordi at så kunne jeg lige komme med en lille tillykke med Eddie gave til ham, selvfølgelig. Det er bare et par små futter der i. Jeg synes, de er meget søde. Så dem har jeg lige købt. Og så skal vi mødes på noget, der hedder Lille Fugl ved Gammel Strand og spise. Jeg ved ikke, om vi skal have morgenmad eller om vi skal have kaffe. Jeg tror, jeg skal have noget mad, fordi jeg er sulten. Dem skal jeg mødes med her om halvanden times tid. Det vil sige, at jeg kan lige nå et bad, og jeg kan lige nå at gøre mig klar. Ej, noget nederen det er, at jeg har glemt alt min makeup i Aarhus. Men jeg har heldigvis noget sådan reserve makeup i en kasse heroppe. Det er bare alt det dårlige, men det må jeg jo leve med. Der er ikke så meget at gøre ved det. Senere i dag skal der også ske nogle skønne ting. Det tager vi til den tid. Først så skal jeg i bade. Følg med på den her vlog og hygge jer totalt meget med den. Jeg er kommet ud af badet nu, og jeg har lavet mig en dejlig kop morgenkaffe i min Simba-prisen-kop. Nu sidder jeg her igen, og jeg skal have gjort mig en lille smule klar. Nu kan I se her, jeg har fundet min kasse frem. Der er ret mange makeup-børster. Spørgsmålet er bare, om jeg har alle andre produkter, jeg skal bruge. Kæft, man bliver hurtigt bleg igen, efter man har været på ferie. Det er vildt. Farven, den holder jo ikke engang en halv meter. Så har jeg sådan en gammel kendt MAC blush. Det er den, der hedder Peaches. Kan I huske den? Fra de helt gamle YouTube-tider, der føler jeg, at den her, det var the shit. Kan sådan noget her blive for gammel egentlig? Sød nok. Så har jeg den her liggende, som jeg kan bruge som bronzer. Jeg skal have bronzer på. Det er det vigtigste. Hvad har vi mere her i kassen? En highlighter. Den er faktisk virkelig flot. Og så mascara, og dem har jeg en masse gamle rester af, fordi jeg smider dem aldrig ud, åbenbart. Så jeg håber lidt, jeg kan få noget ud af dem her. Det prøver jeg lige, og så vender jeg lige tilbage, fordi jeg kan alligevel ikke snakke imens. Okay, jeg klarede den helt og aldeles til fulde med det makeup jeg havde herhjemme. Perfekt. Som I kan se i mine ører, så mangler jeg nogle øreringe, fordi jeg er tom. Og det går ikke. Så nu har jeg lige fundet mit dejlige, skønne smykkeskrin frem. Fyldt med glamour. Hvad skal vi vælge? Hvad skal vi vælge? Hvad vælger vi så lige? Det her, det er de sødeste øreringe. Det er sådan et lille hjerte. Bagved på låsen, der hænger de her. Er det ikke sødt? De er fra Julie Elgaards kollektion med Vipholm, og jeg kan lige fortælle jer endnu en gang, at I altid kan spare 10% på Vipholms hjemmeside med min kode VIND10. Skål! Nu vi har forbørstet mine tænder, så skal jeg ud af døren. Klokken den er blevet snart 10:30. Så det passer med, at jeg skal afsted om lidt, og I lige skal have lidt strøm på inden. Jeg glæder mig så meget til at møde lille Eddie. Og jeg har taget en ret varm trøje på inden under den her jakke, fordi der er seriøst så koldt udenfor. Så var jeg i Aarhus i weekenden, og der var bare 2-cifrede grader. Der var 11 grader, og så kom man herhjem, og så er der 0. Eller hvad er der egentlig? 2 grader. Hyggeligt. Det kan man jo så ikke rigtig lave om på. Så man kan pakke sig ind, og så kan man græde, og så kan man gå. Der er koldt. Det kan man godt mærke, de 2 grader. Se, hvor jeg er landet nu. Det kan I måske faktisk slet ikke se. Men jeg er ved Gammel Strand. Nu venter jeg på, at Mathilde Margrethe, hun er her. Hun har skrevet, hun er lidt forsinket. Der står en bænk herovre. Det kunne være, at jeg lige skulle sætte mig på den og vente. Kukuk! Nej! Hej! Tillykke! Ægte! Det er langt siden, vi har været her. Ikke godt? Jo. Der er jo sket en ting siden sidst. Og den ligger bare lige der. Ja! Jeg har det så vildt over, at det her er lige nu. Jeg har lige en lille sag. Nej! Jo, bare en lille ting. Ej, men super! Ej, jeg synes det er helt mærkeligt, at man får gaver til ham, hvor man ja, er sådan... Ja, ja, ja. Nej, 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 nej. Ej, hvor er det cute! Amen. Altså, tænk. Jeg tænker, at have så små fødder. Ja. Hej. Altså, de andre er sådan, at han har lange fødder. Han er jo lang, jo. Ja, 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 selvfølgelig er han det. Nå, nu skal vi lige finde ud af, hvad vi vil have. Og jeg skal i hvert fald have kaffe. Og en boldmost. Jeg skal have en boldmost og en yoghurt. Det er simpelthen det, jeg skal have. Det er dig. Det er mig. Og så kan jeg ikke finde ud af, at jeg også lige skal have en juice, men jeg starter med en kaffe. Hvad for skal du have? Du er så meget en filter, og jeg skal have en... Jeg ved det, flat white. Ja.
Det skal vi have. Det skal vi bare have. Så er vi glade her i butikken. Ja, jeg er så glad nu. Mm, yoghurt. Ja. Flat white. Ja. Filterbørge. Ja. BM og så O. Ja. Guf. Og så skal morgenen væk nu. Ja, ja. Jeg skal have med. Så er vi lige gået udenfor. Der var åbenbart fest indenfor, og der var møder, og der var alt. Det føltes som et event, mand. Ja, det var et event. Ej, hvor bliver det dejligt det her, det kan jeg mærke. Ja, vi har fundet et rigtig godt spot i solen. Og så har jeg fået mig en kop kaffe mere. Og med... Nej! Nu skal du gå åbne den lige nu. Nej. Eller hvad er der brug til? Nej, jeg trækker. Nå, så er der kombucha. Ja. Cheers. Ej, vi glæder os nu. Mm, der er dejligt her. Der er så varmt nok her. Der er, ja, det er faktisk rigtigt. Det kan vi... Nej, hvad er der brug til? Nej, der er en brug til. Ej, jeg føler det ligesom, siden jeg har gjort sådan her. Ej, ja, på en dåse. Ja, på en øl. Ja. Altså, du ved, hvornår har jeg sidst drukket? Altså, jeg ved ikke. Og du var et godt glas vin før. Ah, jeg var et godt glas orangevin. Ja, det var du. Jeg vil se jeres lejlighed snart. Ja, Nat, hvad sker der? Jeg har været der. Ikke? Jo, jeg har kun været jeres gamle. Ja, det skal ja. Det er det. Sommer op på tagterrassen, vi skal rigtig... Nej. Ja. Ja. Vi har fået dejlig morgenmad. Jeg har ikke filmet en skid, fordi at vi har bare snakket egentlig. Så nu skal vi hjem, fordi du får besøg af sundhedsplejersken. Det bliver spændende. Det er livet nu. Det er livet nu. Mm. Og du skal sige de to. Ja, jeg skal sige, det har jeg ikke engang sagt her. Jeg skal nemlig sige de to i dag. Så farvel. Jeg kommer tilbage i lejligheden, og nu har jeg lige et par timer her, inden jeg skal ud af døren igen. Fordi, som jeg lige fik sagt før, eller som Mathilde sagde, så skal jeg i City 2 i dag. Et sted, jeg aldrig nogensinde har været før, og jeg glæder mig faktisk ret meget til at se, hvad det kan. Det er simpelthen fordi, at der er åbnet en ny tattoo-forretning i City 2, som holder sådan noget. Nu har vi åbent agtigt arrangement. Receptionen, tror jeg det hedder. Og der skal jeg ud sammen med Ralle. Rasmus Lindbjerg, må jeg nok hellere sige, så jeg ikke tror, at det er den anden Ralle. Der skal vi ud, og skal bare se, hvad det er for noget. Og hygge lidt derude og have en fest. Det er jo altid en fest med ham. Så det skal vi, og nu her på vej hjem har jeg lige været normal for at købe den her. Fordi at jeg lige pludselig fik lyst til sådan en, så den skulle jeg bare bede om. Udover det var det simpelthen så hyggeligt med Mathilde, det er det jo altid. Hun er en darling, og bare så dejlig at være sammen med. Og søde lille Eddie, som bare lå sødt og sov i sin morgen. Min plan nu er, at jeg lige vil sætte mig til at redigere den aller sidste Cap Verde vlog. Og så må vi se, hvor langt jeg når i forhold til, om jeg kan nå at få den ud i dag. Venner og veninder, klokken er blevet 10 minutter i 3, og jeg har fået redigeret i en lille times tid. Jeg når ikke at blive færdig med den her vlog i dag, så den må komme ud i morgen, jeg må gøre den færdig i aften. Nu er jeg lige i gang med at koge noget vand, fordi jeg tænker lige at lave mig en pakke nudler. This is my favorite, og det ved I godt. Hvis I følger med, så ved I, at jeg elsker de her. Jeg bliver faktisk aldrig rigtig træt af dem. Mmm, det er lækkert det her. Og så skal jeg ud af døren om cirka 20 minutter. Og jeg glæder mig faktisk virkelig meget til at se Ralle. Nu har jeg jo ikke set ham i noget tid, fordi jeg lige har været i Aarhus. Og det er ikke lang tid. Men i forhold til, at vi boede sammen på Cap Verde, så har jeg ikke set ham længe. Nu har man lige været vant til at være så intenst sammen. Det skal nok blive rigtig hyggeligt. Vi har selvfølgelig aftalt at følges til City 2. Det er lidt af en tur. Nu vil jeg spise mine noodles, og så skal jeg faktisk bare ud af døren afsted igen. Nu har det simpelthen lige ringet på midt i det hele, så nu er jeg meget spændt på, hvad det er. Jeg har ikke bestilt noget. Hej. Ja, tak. Nu ved jeg godt, hvad det er. Ej, det skal jeg lige kigge. Sådan noget her elsker jeg. Det er en PR-gave fra Amaze Press, tror jeg, det hedder. Prøv lige at kigge her, hvad jeg har fået. Det er en kæmpe stor kasse med Click Mix Sour, tror jeg det er. Hvis det er en hel kasse kun med dem, så skriger jeg, at de er så gode. Til filmaften, så er der et brev med. Hej! Det her, det er 2 gavekort til Blockbuster på 60 kroner per styk. Det her, det er jo for vildt. Nej! Ej, det er jo helt vildt. Der er alt muligt slik. Hold da op, tak. Ej, jeg skal da lige have noget med. Så kan vi hygge med dem i toget. Nå, nu er det ud af døren med mig. Hvad siger du? Jeg kan ikke gå. Hvorfor? Jeg har været at løbe i går, og mine ben er ødelagte, som ikke fungerer. Jeg forstår. Har du spist mad i dag? Mig? Mm. Hej vloggen, jeg er tilbage. I'm back. Men jeg har jo faktisk kun fået en bolle, en kop kaffe, en træstamme, lidt slik og en kiksekage i dag. Jeg har en gave med. Hvad er det? En fotobog for ferien. Ej, slik? Er det sponsen? Lidt mere slik til samlingen. Så du alt det, jeg lagde på min story med, hvor meget mine forældre de har givet mig? Nej. Du skal lære at finde med, så. Hej, skat. Hej. Hvordan går det med skallekroppen? Ej. Vi snakker om det. Kan vi ikke snakke om. Sliktid. Sliktid. Er det ikke lækkert? Ej, men sliktid. Ja. Har du egentlig savnet mig? Ja, har du savnet mig? Ja. Jeg synes faktisk, vi ses for sjældent nu. Når man er så intens, så er det en hel uge. Det er jo som om, man er været på efterskole. Ja, det er. Så er vi kommet til City 2. Velkommen alle sammen, det er her, vi skal være i dag. Nu går vi ind og ser, hvad det kan. Jeg tror jo, det er ret stort herinde. Håber. Skal vi have en hotter nu? Det tror jeg.
Nu skal vi have en hotdog. Skal du have ketchup i din? Nej. Det skal jeg fucking heller ikke. Jeg er en hotdog dressing, er du også det? Ja, jeg er en fransk dressing og remo. En remse ladesvinet? Ja. What? Jeg skal have begge. Og der er også lige noget for dig her. Ja, jeg skal have sådan en. Men skal du det? Ja, jeg skal da have en slush ice. Jeg skal altså have en red, tror jeg. Jeg føler, det er Tostrup-sættet. En hotdog og en Red Bull, det føler, det er sættet til Tostrup. Ej, der er også Leiland der kan jeg lige sætte dig af. Ej, ja. Der skal jeg ned og lege. Ej, prøv at se, hvad lækker med sådan en Nej, og blande den. Ja, du tror, at man kan blande det her med alt? Ja, mælk. Ej. Vi har fået slush ice og Red Bull, og jeg har taget cola i den her omgang. Vi venter lige på vores hotdog. Skål! Ej, skål. I hotdog. Er det mandag i dag? Tirsdag? Ja. Mandag? Ja, er det svært, at være selvstændig? Er det tirsdag? Ja. Hvad skete der mandag? Nej, det er mandag i dag. Jeg ved slet ikke, der har været mandag, så... Så er vi simpelthen bare ankommet til Tattoo Studio. Så er vi her. Så er vi her nemlig. Så er der guffeladen. Så er der guffeladen. Ej, det er bare at fylde op. Vi er kommet ind til Infinity Studio i Tostrup. Stemningen er høj, og du kommer med et glas mere. Det er mig. Er det til mig? Yep. Hvor er dit glas? Du har en Faxe. Perfekt. Og nu skal vi bare sidde lidt og snakke lort og hygge os. Det tror jeg, det er der planen. Jeg skal altså lige holde sig til her. De er gode, dem der. Hvorfor spiser du den så porno? Skål. Skål søde. Tillykke med dit sted. Det ser sådan her ud, hvis nogen vil forbi. Så er der en update. Gud, ringer min telefon. Det var bare en insta. Vi har været til reception nu. Jeg har fået 3 glas champagne. Nat, hun var på rosébinen. Den var jeg ikke helt klar på. Nu har jeg lige gået ind for at tisse. Altså, der foregår ting herude. Prøv lige kommentere, om I nogensinde har været i City 2. Og om I måske gerne vil have, at mig og Nat, vi laver en meet and greet herude. Så kan man komme ud. Så skal man lege en omgang i legetårnet herover, og så kan man komme over og sige hej bagefter. Skal det ikke være reglerne? Ellers så har de også skoringen herover. Jeg filmer lidt som sådan en gammel far. Gud, der er minigolf. Se, der er minigolf. Gud, nu kommer der en fra YouTube. Er I klar til at se hende? Jeg kan ikke finde ud af at vente, når jeg først er i gang. Nu skal vi gå tilbage og få lidt mere at spise. Skal vi sige sådan, gud, vi glemte helt at spise. Vi er sgu lidt sultne. Vi er ikke gået til aftensmad. Vi er lige kommet en tur ind i normal, efter vi har været til tattoo-reception. Hvad laver du? Vil du ikke prøve den her? Hvad nej. Kan du se? Nej, tak. Det var en virkelig hyggelig bogreception. Der var gode snacks. Bogreception? Nå, nej. Hvor fuck har du været? Tattoo-reception, og der var gode snacks, og det var hyggeligt, søde mennesker. Infinity Studio. I City 2. Og nu er vi lige gået en tur ind i normal, fordi at jeg skal have en ny bronzer. Jeg har jo som sagt tidligere glemt min makeup i Aarhus, så nu skal jeg tilbage til mit bronzerliv, fordi jeg havde ikke rigtig nogen ordentlig. Bronze. Hold da op. Hvad er en bronzer? En bronzer. Sådan en, der giver sådan lidt shine. Kulør. Kulør. Rende. Nå, okay. Ja. Jeg vil tage en dark, hvis jeg er dig. Hold da kæft, den er mørk. Ej, hold op, det er din far. Er den for mørk? Nej. Hvad fanden så den her bedre? Hvor? Jeg finder den. Den må gerne være lidt mørk. Hvorfor passer den her til mig, Aki? Ej ja. Den er altså god til dig, den her. Nej, jeg skal have den her. Tror du ikke? 021. Det bliver den bronzer, det kan man ikke gå ned på. Ej, vi har fået Christina Aguilera parfume på, og den dufter som en drøm, seriøst. Han er verdens største fan af Christina Aguilera. Nej, det er fordi, det er kvalitet, kaldet. Kæmpe kvalitet, her er normalt. Vi er lige inde i Tia-butikken, og nu har jeg tænkt mig at købe sådan en her. Ralle, vil du vælge en? Ja, det vil jeg. Okay, jeg skal lige mærke energi. Ej, hvorfor kan jeg mærke? Jeg kan mærke den her. Okay, så bliver det den. Så har vi shoppet. Yes. Jeg lige have lidt pølser, må jeg sige. Vil du ikke være ligeglad en gang? Jeg synes, det er pinligt at sidde på gulvet i et storcenter i Tostrup. Ej, åh. Nu er vi meget ekstremt. Vi kan vente. Vend den dog om, så man kan se, der står en lykkepose. Slap dog, Allan. Man kan mærke, vi har været meget sammen. Yeah. Okay, vi er meget spændte på begge to med dig i den her, ikke? Jo, begge to. Jeg starter. Ej, goals. Ej, en tusch. Ej, kuglepinde. Undskyld, må jeg få penge? Ja, selvfølgelig. Af hvem? Kan du komme op, Margrethe? God aften. Jo, tak. Tak, hej. Ej. Den her, den er spash. Ej, det er penalhus til kuglepinde. Ej, det er sødt. Ej, krammerpude, cuddly cushions. Ej. Hvad er det til? Det er krammepuder, men altså, det er jo ikke, fordi der er meget kram. Man kan ikke... Det er en lille kram, det her. Ja, men cute. Nu tager jeg en ting. Ja. Ej, stickers. Nice stickers. I love stickers. I love to stick. Altså, er det klistermærker, eller hvad er det? De er cute. Fortæl mig lige nu. Det her er klistermærker, det venner. Det tror jeg. Hvor har du tænkt at sætte dem her op? På min computer. Det er sådan lidt, he was a skater boy, jeg sagde til later boy. Ja, jeg ved det godt. Okay, nu tager jeg en ting. Farvekridt. Ej. Kan du huske sådan her? Ej, Niels. Prøv lige at skrive på den her. Ej, de er sløve, hva? Meget sløvt. Man kan ikke engang se det. Nu tager jeg en ting. Nej, vi skal lige pakke sammen. Du tager ting, før du pakker sammen. Det er ligegyldigt. Ned med det. Jeg kan ikke klare sig over ud. Det ned i den her kramme. Nej, vi har en kassette her, skulle til at sige. Nå, nu tager jeg en ting. Ikke kig. Det er en god ting, det her. En notebook. Ingredienser. Nå, det er en kobo. Kobo.
hjemmelavede ting. Rugbrød og leverpostej. Skriv dem på som den og første opskrift. Og asier. Er du en rødkålspige? Ja, jeg er en rødkål. Jeg tager en lille ting nu. Ej, en stikbjørn, det mener du simpelthen ikke. Kan nej, huske, det er dem der, hvor man kan skifte. Ja, det var mit liv. Hvor man skulle skifte dem rundt. Ej, nu er den snart ved at være empty. Hvad er det? Modellervoks. Det skal vi have frem nu. Det er barndom. Nej, nej, nej. Det lugter af show. Man kan jo ikke lave noget ud af den her, man skal jo flere. Det er lige til en god aften for en single pige. Ja, det var alt for den lykkepose. 35 kroner. Elsker jeg. Hello, sweets. Den er sgu da fucking sød. Jeg skal lige have en til min story. Vi lige kommet en tur ind i Føtex. Sidste stop på den her tur. Ja, og så er det slut for i dag. Ja. Jeg har faktisk en aftale med min revisor i aften. Vi skal lige regne nogle penge ud, jeg har tjent. For et spillejob. Du har det? Ja, ja, ja. Nej, det er helt af mine hår. Det mener du ikke. Nej, det er det, der er dukkehår. Ej, ja. Vi er ved de kolde spor i Tåstrup. Det er rulletrapsangen. Og nu kommer vores train. Nej, er det det her? Det er jo ikke allerede det her. Det er over på den anden, det der. Er det ikke? Er det den her? Det er da den her. Nu skal vi altså ind og hygge os med en slack pause, vi aldrig fik spist. Ja! Så er vi endelig på vej hjem. Selvfølgelig, hvis der er nogen her, der er fra Tåstrup, så det har været en skøn oplevelse. Men jeg føler også lidt, at man har været en uge på Roskilde. Er det ikke rigtigt? Jo. Lær på mig, Martha. Hvis jeg skal fremhæve et stykke heri, som der måske er mest mig, så vil jeg tage. Jeg vil nok tage den her. Det vil jeg også. Men du kan jo ikke være den samme som mig. Jo, det er den bedste. Jeg har så rulletrapsangen i hovedet. Det har jeg også. Det skal udgives. Så er vi kommet til next station. Næste stop. Ja. Næste stop på ruten, og det er Papa Pizza. Og vi skal lige have lidt at drinke af, og så skal vi have to pizzaer, som vi kan dele. Det er dejligt, at nu skal vi have noget mamsa. Typen. Nej. Skal vi spise? Nej, jeg skal lige arbejde lidt hurtigt. Jeg spiser. Men jeg er jo bare et sidekick. Nej. Ej, hvor lækkert må noget have lov til at være. Og de er brandhammerne varme, og jeg kan lide, hvad jeg ser. Kig på det her. Ej, har du ikke set, at der er nogen, der begynder at lave sådan? Er det sådan noget her? Ja. Heartbeat. Heartbeat. Fuck mit, det er ægelt. Mit, det er meget spids. Ja, det er mit også. Hvordan gør man? Vi er lige hoppet ind i tekst. Hvem køber sådan en pose? Det fatter ikke. Folk, der skal have nu og her tips. Ej, ingen strøm. Nu skal vi hjem. Så det her det er faktisk det sidste, I kommer til at se til mig i den her vlog? Nogensinde. Ej, det gør du ikke. Nu klør den her hovedbånd. Ej, hovedbånden har det godt igen. Skal vi lige sige det egentlig? Han har været til læge, og alt er godt. Kiss me goodbye. Så er jeg simpelthen landet i mit hjem efter en lang, lang, dejlig, skøn dag. Klokken den er blevet 9:30, og nu tænker jeg faktisk bare at slutte vloggen af, fordi der er ikke mere strøm på, og det skal gøres hurtigt, før det går ud. Nu vil jeg bare sige tusind tak, fordi at I endnu en gang har set med. Jeg håber, at I har hygget med den her vlog, og at I har det skønt. Og hvis I nåede hertil, så gå nedenunder og skriv 22:28, fordi det er klokken nu. Og ellers så ses vi bare igen i min næste vlog. Yalla, bye.